Du kan aldrig blive hippie. Du er en rød, ligesom mig. Så du ikke være en rød længere. Fra nu af hedder jeg Dorte Mundeblomst. Gud, jeg skal bevares mere end min sindssyg. Hun er en triste lille hippie, uden at holde på. Hende der aldrig dømmer mere, men som selv bliver dømt. Autonom uden brusting, håb uden tro. Drømme uden fantasi, ingen plads til at bo. Den triste lille hippie er lige så. Bare fordi hun ikke var hippie. Som aldrig håbet for skabelsen var stor. Hun tog ingen chancer mere, for frygten var hård. Hård ved krop og sjæl, hård ved sind og tro. Hun var hippie uden kærlighed, men masser af musik. Hun sang og ville høres, jeg hørte. For en hippie uden holdepunkt, en hippie som er tro. Verden den er hendes sted, så må aldrig tænke. En hippie uden holdepunkt, hun ikke er god. Hun er mest realist og med at tro på fred. Hun er den triste lille hippie, ingen rigtig så. Bare fordi hun... Flipper, altså med disker. Jeg er flipper. Er det det samme som Leo? Ja, det kan man godt sige. Så, som Leo gør. Ja. Hvad er så? Men hvad er så Leo? Jeg siger. Leo. Det kan man godt se. Det var så mig i 2010. Hvor er du? Jeg var på vej hjem fra dansetræning med min veninde Mark. Hvad dansede du? Moderne dans. Jeg var faktisk ret god. Mark, kom nu! Ja, ja, kom nu. Jeg skal lige købe smøger. Godt. Fordi jeg har altså ikke nogen, og jeg er helt flot. Har dine forældre egentlig fået ud af, at du ryger? Jeg ved det ikke rigtigt. Hvis de har, så siger de i hvert fald ikke noget. Det ved sådan en fortrængning. Og jeg tror, at din mor ville være sådan en, der flyver fuldstændig ud. Er hun ikke sådan en sundhedsfreak? Ja, jo. Du skulle have hørt hende der den 1. januar, og kom helt vildt sent hjem, ikke? Mm. Så begyndte hun at fable om alt muligt, og jeg skulle have taget kokain og alt muligt. Har du taget kokain? Ej, seriøst, har du taget kokain? Ja, én gang. Og jeg gør det ikke igen. Hvorfor? Var det ubehageligt? Det føles sådan, ligesom hvis du havde brugt rigtig, rigtig meget kraft og helt vildt ubehageligt i kroppen. Ej, det kan jeg godt. Det var så næste. Ja, men så også fordi jeg kunne virkelig ikke lide mig selv på kokain. Hvordan er du? Du ved, sådan helt vildt selvsikker. Ej, det ville jeg da egentlig godt prøve. Det skal ikke være for den måde, mig. Jeg gik bare hele aftenen og troede, jeg var så lækker og intelligent og fantastisk og muligt. Hvornår gjorde du det? Til en fest i december. Hvad for en fest? En jeg var med til? Nej. Det var en sammen med Alex. Ej, ikke Alex. Han er der bare så sleazy. Nej, han er noget meget lækker. Ja, det kan da godt være, men han er der bare totalt Paradise Hotel-agtig. Synes du virkelig det? Ja, det synes jeg godt nok. Men han er der. Han er altid så ung for os, og han er sammen med de der kloge show i dem der. Det er kun dem, der er ung med os. Han kan jo ikke gøre for, at de snakker som til os, vel? Nej, jeg synes bare, at vi skal holde dig fra ham. Han er totalt creepy. Nej, du var for streng, mig, helt ærligt. Okay. Altså, du har da selv sagt, at han var sådan en glat fyr og alt muligt. Ja, en gang, men det synes jeg også ikke mere. Mm. Vi er faktisk sådan blevet lidt kærester. Kærester? Ja. Oh my god, hvorfor har du ikke sagt det? Fordi jeg ved, at du ikke kan tage ham, og du synes, han er klar og alt muligt, og kæreste, skider jeg ikke komme hjem. Ja, men så skal jeg nok holde med. Tak. Jeg er faktisk ret vildt for det. Åh, oh, nej. Når vi snakker om solen, så begynder det at regne. Fuck, skal jeg bare snakke? Ja, fuck, skal jeg dig? Du skal ikke komme her og stjæle vores ven. Ja, så.
mener du? Ja, Alex, hvem fanden tror du, jeg snakker om? Du skal bare holde dig langt væk fra ham. Ja, Alex, han bestemmer dig selv, hvem han er sammen med. Ved du hvad, nu lukker du bare. Alex, han er min kæreste, back off! Jeg bestemmer, vi er kæreste. Men det er de. Ja, de er. Ja, right. Ved du hvad, det er så typisk nogle typer som dig, der bare kommer her og tror, de kan få alting. Sådan nogle typer som mig? Ja, sådan nogle som dig. Ja, sådan nogle som dig, kan du ikke engang selv se det? Sådan nogle, der bare tror, at de kan komme og stjæle andres kærester. Jeg har altså ikke stjålet, Alex. Jeg troede altså ikke, han var nogen. Nå, men han er så min, så back off, bitch! Alex, jeg kan selv vælge, hvem han vil sammen med, ikke? Ved hvad? Jeg synes, du skulle tage hjem til din mor og far tid. Alex vil alligevel ikke have sin fise foran ham. Det er noget underligt at sige. Se det, du danser sådan noget børse dans. Børse dans? Ja. Du er sikker? Det er så gay alligevel. Gay. Ej, det er jo bare moderne dans. Det er sgu gerne. Det dans. Og det er det, Alex er til. Alex kan selv vælge, hvad han vil sammen med. Jeg smadrer dig, hvis du snakker med ham igen. Lad os se, hvem Alex han vælger. Vi sidder ikke, gider ikke se på den danselyder mere. Ja. Danselyder. Hvad med dig? By the way. Hold øje med dig. Whatever. Oh my god. Hvorfor sagde du ikke noget, der sker derfor? Nej, jeg er mega bange, at hun går med kniv. Hun prøver bare at få mig til at tro, at Alex er sådan en pæn pige. Tror du, du ikke kan være sådan en, der havde to kærester? Nej, nej. Det var skide sød, så jeg ikke gad høre mere på det, okay? Det er stadig ikke, når du er træt voldsom. Havde ham Alex så to kærester? Ja, men det er slet ikke slutning på den historie. Først tror jeg lige, vi skal høre, hvad der ellers foregik i den periode. At alle enten var emo eller hiphopper. Ja, og jeg ved stadig med emo. Altså, en emo selv, der går i sort tøj, har en lidt livsvendig attitude. Betyder det, at de bliver selvmord? Nej, det er måske også forkert af mig at sige livsvendig. Måske mere noget med, at de... Det er sådan, det ikke var en del af det normale. Sådan en kultur, hvor man fandt et fællesskab altid. Og ved du hvad? Fjollet med de tøser, der er nogen, der frækker midt om sommeren. Jeg synes, det er ret meget. Særligt voksne. Virkede hun forstår, at jeg absolut skulle. Ja, selvfølgelig var det ikke det. Det var sådan, de gerne ville opfattes. Virkede mig, de også meget forskellige. Ligesom os andre unge, der tilhørte andre kulturer. Man kan ikke dømme den enkelte kun på, hvilken gruppe han eller hun tilhører. Okay, igen. Okay, kendte du nogle emoer? Ja, det gjorde jeg. Det var en lille by, og vi gik altså på den samme skole. Og jeg er nysgerrig på, hvordan de her sorte pæle var. Det var sgu lidt interessant. Det. Nå, venner, tid til dig, Jovi. Kom.